Anden dagen den er lige overstået hernede i Slovenien. I går der fik vi sejlet Round Robin færdig, hvor vi vandt med ren sejre. I dag har de sejlet en Repechard, så en opsamlingsrunde om at komme med i semifinalen. I og med at vi vandt Round Robin, så fik vi lov til at vælge, at vi valgte nummer 2 for Repechard. Vi har sejlet semifinalen mod i dag, og vandt 3-0 også der. Derefter gik vi til finalen, hvor vi har sejlet en sejlads, som vi så også vandt. Status er, at indtil videre har vi ikke tabt en sejlads hernede, og det er vi selvfølgelig super glade for. Det er gået over al forventning, og der er en dejlig ro i båden. Frederik har blevet skadet lige inden vi tog afsted hjemme fra Danmark, så vi har måttet sejle med 2 forskellige slovener på båden. Eller 2 470 jolle sejlere. Ja, vi havde en med i går, og så en anden med i dag og i morgen. Generelt en positiv oplevelse for os alle sammen, for jeg tror, vi var en lille smule spændte på at se, hvordan det gik efter vi kun har sejlet et stævn her i hele sæsonen. Så er vi selvfølgelig glade for, at vi har fået bekræftet, at vi ikke hører til som nummer 47 på verdensranglisten, men måske mere som nummer 10-15 stykker, som vi lå inden, at vi var inde i den her periode, hvor vi ikke har sejlet så meget. Så alt i alt super positiv og fortrøstningsfuld med i morgen. Forhåbentlig kan vi gå ud og vinde de 2 sidste, og så sige, at vi har lavet et clean sheet til det stævn her. Det er ikke tit, at det sker. Og specielt ikke under nogle forhold, hvor vinden springer så meget, som det har gjort hernede. Så alt i alt super tilfreds, og vi kommer forhåbentlig med en positiv